Godmorgen og velkommen. Så blev det simpelthen fredag. Det er ikke bare fredag og weekend, det er så sandelig også blevet lønningsdag. Klokken er 7:45. Min computer har været tændt hele natten. Først skal vi have noget luft og lys ind. Min førtidspension er kommet i dag. Det betyder selvfølgelig, at jeg har fået en lille smule penge. Der er kun 900 kroner tilbage af dem til mig, fordi jeg skal bruge alle sammen. Alle pengene er brugt på regninger. Jeg har lavet et budget her. Men der er selvfølgelig en lille smule penge til mig heldigvis, for ellers så kunne jeg ikke leve jo. Hvis der ikke var nogen penge til mig, jamen så skulle jeg jo til at stoppe med at betale nogle af regninger. Men jeg vil lige få noget luft og lys ind. I går var der jo nærmest var lidt skybrud og blev ikke rigtig meget, så det gør det stadigvæk. Det blev ikke så meget i dag. Ikke sikkert, at det her vindue er åbent, fordi det står og rasler. Lad os bare starte lige med at åbne vinduet, hvad jeg skulle lukke igen, fordi det blæser for meget i dag. Det gør det nok, men lad os bare starte med at åbne her. Skal der i hvert fald have lidt luft ind. Yes. Men jeg har ikke været på min netbank endnu. Jeg skal så se på min netbank. Og så skal jeg først og fremmest skal jeg jo tjekke, om min pension er kommet, om det rigtige beløb er kommet. Og så når jeg er på min netbank, så skal jeg jo tjekke. Skal vi starte med, der er ikke nogen festdag, men skal bare starte med cola for sjov skyld. Lad os bare gøre det. Det er jo lønningsdag i dag for mig jo. Jeg drikker ikke øl og vin, så drikker jeg lidt cola. Klokken 9 om morgenen, og de vågnede 5-10 minutter siden. Jeg har ligget vågen i en lille smule, 20 minutter eller sådan noget. Yes, men så bliver jeg så liggende seng, for jeg ved, at jeg kommer til at have en lang dag. Jeg skal også spille det der. Elite Dangerous spil skal spille. Skå. Ej, altså lige hård kost at tage cola til morgen her. Men så skal jeg på netbank lige om lidt. Men ellers er der en pakke svinekoteletter, der er taget op her. Jeg skal koge nogle ris, og så bruge halvdelen af det brune sauce. Jeg har været i Lidl, var jeg jo i går, så har jeg købt mere sauce. Så jeg har 3 mere sauce her. Nej, det er den her. Jeg ved ikke lige, om det er den her til 5 kroner. Jeg skal simpelthen bruge den her også. Skal jeg bruge den her Lidl? Har simpelthen sådan nogle store nogle her til 4,95. Sådan nogle hele liter, det vil være mega billigt at simpelthen lave pastaskruer, og så halvdelen af sådan en her. Og det er jo helt liter, det er jo vildt meget. Jeg ved ikke, om man kan dele den op i 3. Når den er åben, så må den ikke, den kan tage 4 dage. Ja, der står, den kan åben tage 4 dage, så jeg tror, man kan dele den op i 3 dele. Er det ikke det, sådan lige i overkant at putte en halv liter tomatsauce henover og pastaskummel, kan man selvfølgelig også, det er jo mega billigt, det er jo kun 2,5 kroner. Så det skal jeg i hvert fald lige at tjekke. Altså pastaskruer med en halv liter tomatsauce. For 2,5 kroner, det var da rigtig billigt, så kan man simpelthen lave pastaskruer med masser af tomatsauce. Det er nærmest tomatsauce.
Og så sådan noget organo eller noget over der. Det vil være billig mad. Det skal vi have for prøvet her. Yes, det er slut med smør. Jeg har besluttet for at stoppe med at bruge smør. Men jeg spiser lige de sidste par pakker. Der er en 1, 2, 3, 4. Der er en 4-5 pakker her i fryseren her. Der er 5 pakker smør i fryseren. 5 pakker ind her. Så det er, hvad jeg bruger på en hel måned. Det er altså et helt kilo fedt. Jeg begynder altså ikke at smide, mit smør ud nu. Det kunne jeg selvfølgelig også gøre, men det er ikke det, hvad vi gør i dag. Jeg starter i dag, jeg smider 6 pakker smør ud. Yes. Kan rejse sengen lidt. Men jeg er også selv lige vågen. Jeg skal lige have 5-10 minutter. Først skal vi se, når min computer ikke crasher. Vi kan lige putte min putter lige min Elite Dataras. Lad os lige putte den offentlig. Det er 7 timer 13 minutter. Vi gør den offentlig. Det er så deler 43, der ses jeg putte på playlist. Jeg skal simpelthen huske at putte, jeg har jo simpelthen 200 forskellige playlists. Jeg skal huske at gøre det med det samme, ellers så glemmer jeg det simpelthen. Det er simpelthen deler 43 lige til datas. Jeg kan lige tjekke 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131,
Yes. Så genstarter jeg altså ikke computer, fordi titlen har stået hele natten. Jamen så ved jeg, så crasher den ikke, når jeg begynder at spille og snakke her. Så crasher computeren ikke, når den har været tændt om natten. Hvis jeg genstarter den nu, så begynder den at crash. Så jeg spiller også selv bare videre. Jeg kan godt spille lige nu, jeg spiller på min netbank. Jeg vil sige, jeg uploader ikke den der video. Jeg laver en ny video, der hedder Min pension kommet. Yes. Der er en par enkelte regninger, der bliver trukket i dag. Men det meste bliver altså trukket på mandag. Så det er vigtigt for mig nu, for først det eneste, jeg skal gøre, det skal på min netbank, så skal jeg tjekke, om det rigtige beløb er kommet, og så skal de tjekke. De der beløb, jeg skal betale i august, skal de tjekkes igen. Ja, hvis der kommer noget ekstra på, jamen, så kan jeg faktisk ikke betale. Der er kun de lige, hvis der er kommet strikeklub eller sådan noget, jamen, så kan jeg ikke betale, så skal jeg afvise. Det kan også godt være, at jeg skal melde mig ud af den cyclub, fordi jeg også er som liv af nu, kan jeg godt se, at jeg får jo ikke nogen penge i her. Jeg får jo ikke nogen penge i mange år. De næste to år kommer jeg til at rende rundt mellem 1.000 og 2.000 kroner om måneden. Til rådighed, jeg skal faktisk puste næse. Så der bliver jo ikke noget cyclub, og for først så er jeg også blevet så gammel, det simpelthen tager for lang tid at sejle. Men det kunne være en lille motorbåd, jeg ligger og fjummer rundt inde i København. Nej, det bliver ikke sådan en sejlbåd, jeg skal til at sejle langfart, for det tager simpelthen for lang tid. Altså, jeg skal til at sejle ned til Middelhavet og sådan noget, tager flere år, så det er nede nærmest. Det koster flere hundrede tusind. Der er så nemt at købe en brugt bil, gavvis til 15.000 kroner eller sådan noget. Men jeg tror, jeg har det bedst med at købe sådan en brugt bil hos en bilforhandler. Det kan godt være, man betaler en lille smule mere, men man får altså en købskontrakt. Og hos bilen er nok blevet gennemsynet. Ja, det er både synet.
Og hvis man køber en gammel brugt bil hos Bilfinder, så har de også et værksted. Den har været lige hurtigt gået igen på værkstedet. De har også en lille smule ryg, de skal tænke på. Sådan en gammel en bil. Sådan en gammel autoforhandler, bilforhandler, der har haft bilfirma mange år og har værksted og fast kundekreds i 20-30 år. De sælger altså ikke bare lige en gammel bil for at tjene 2.000 kroner, som er et eller andet, der brænder sig sammen. Den kører rundt om hjørnet og nærmest svælder, og bremserne virker ikke sådan noget. Det gør de altså ikke, for de har altså også deres ryg og deres renommé og sådan lidt at tænke på. De har jo deres virksomhed. Men det kan private kan jo godt finde på sådan noget. Du køber en eller anden brugt bil i blåvis, som bare er et sminket lige. Men nu skal vi på netbank her. Yes, men nu er jeg der i hvert fald op. Så det er det første, jeg lige vil gøre nu. Jeg bliver nødt til at gå på min netbank nu. Jeg er nødt til at vide, om min pension er kommet. Så det er det, vi gør nu. Yes.